Hvad, har du taget nus her til morgen, gamle, eller hvad? Ja. Var det et ja? Ja. Okay. Første langtur, gamle. Den var min. 25 kilometer på vores langturs loop. Spændende loop. Så, men altså okay, god bil. Lidt doms efter i går, men klar til at grinde med en fed gruppe. Så let's go. Anegua modea koragua mwaki Aniachere tatiga kohike Anyana mosiedia kora kara Nakera kara weda kaga No, that mire. Så sidder vi her. Debrief på langtur. Let's go. Kæben er tilbage, fornemmer jeg. Hvad så? Jeg har booket billetter hjem til onsdag efter den lorte session i går, så we back. Gode ben, mand. 25 af de lange. 25 af de lange. Ud at være stor derude, og gode ben, og føler man lige pludselig føler sig stor derude. Det synes jeg også kan noget, ikke? Ja, du var med i front. Jeg kørte mere den tunge ende. Jeg dropper så også ned, fordi jeg tænker, Okay. early days, consistency, pays the bills. Ja, men god dag. Sunday post nøje, mand. Lad os lige se, prøv lige hold den frem her. Helt close up. Hvad får vi her? Vi får lidt gryne, som du vil sige. Lidt blåbær, rosiner, mandler, æble og selvfølgelig honning. Got a fuel? Got a fuel. Touchdown gymmet efter langturen her søndag. Lige for at løsne benene lidt op og lidt ekstra restitution. Har lige handlet ind og carried sømme igen, fordi jeg laver ikke rigtig andet her. Ryggen den er ved at blive øm. Stor bag jeg har med. Sømme han er gået stort på biken. Lad os lige se hvad han laver. Så ligger han der bare. Locked in. Fucking locked, man. Let's go. En lille tap-in fra en mand af mange talenter efterhånden. UH's Barbershop. Det var tid, du vidste. Jeg skal have den her. En Thomas Shelby. Kan du klare den? Let's get it. En rigtig frisør en, den her. Lille Thomas, ikke? Men med en fade på den, altså. Ja, en lille fade, ikke? Og bare lige sådan lidt krydder, du ved. Let's go, man. Hey. Update. Hvad siger vi til det? Kan du describe the setting? Vi skal ud og jogge 10 km nu her. Og så sådan der kommer der bare thunder for fulde smadder. Ja, det er tredje dags streg, så det er faktisk noget lort. The treadmills, de er taken, så vi rører på bikesene. Easy day. Easy day is easy. Boom. Så med der hos. Så er vi i gang med at bygge den op stille og roligt. Sømmes ønskebrønd, har jeg lyst til at sige. Rubede. Sindssygt. Effort der. Så har vi lidt bruschetta, ris, bønner, kikærter, løg, hvidløg. Another day, another dollar. Let's go. Status torsdag morgen for Trout Farm. Lækkert vejr, god temperatur. 4x2K overstået efter planen, rimelig kontrolleret. Og imens jeg har løbet 4x2K, så har verdensmesteren jo været i gang med at løbe et lidt længere effort. Så lad os lige se, hvordan det går. Hello, I got places to be. Live fra bilen. Jeg joggede en 10 her til eftermiddag. Jeg er ude at løbe. Midt session. Weak in the knees, slow up, you hold me down, I'm readjusting my speed. I've been gone too long, baby, y'all don't leave. Okay, I'm mashing, put up on the gas and running up on the suck up was NASA, shifting my axis. If you believe they put a man on the moon, damn, what I gotta do. Med den klassiske 8x1 nu her. Okay. 4-4. Ja, det der sker, det er, at vi er mid-run på Royal Trail. 7 km out and back. For kvarter siden, der er Uho overbevist om, at han ser en kobra i siden af vejen. Så nu på vej tilbage,
til Cobra-stedet. Det bliver spændende at se. Fanden. Hvad ser du? Den var her. Den der. Så højt! Okay. Skal jeg må finde den? Han skal hjem og tegne den for mig, siger han. Velkommen til Caribo. Kan vi da se? Her drenge bor. Går direkte ind i køkkenet. Der bruger vi meget tid. Der skal spises. Vi har stærkt køleskab. Det er godt fyldt op, forskellige farver. Blåbær dernede. Kaffegearet. Kan du gå igennem? Ja, vi har kommandanten med hjemmefra, ikke? Så vi ligesom kan arbejde lidt mere om morgenen. Egne bønner. Det smager også det lokale. Det er lort. Så har vi en lille scale også til lige at variere, så vi sikrer, at grammene spiller. Aeropressen til ligesom at få lavet den gode kop. Så det er typisk her, vi starter dagen, og så efter vi har lavet koppen, så går vi herud. Kan man sidde her og få en kop, gå en tur og grounde, nyde gæstene lidt. Det skulle et klasse sted. En lille grill derovre også, som vi skal have en gang i på søndag. Det må I stay tuned for. Yes, vi kører videre til vores recovery zone, kalder jeg det. 2 sofaer er selvfølgelig legnet lige op, så ingen af os får skæv nakke, når vi skal se Den som dræber og Sommer i Magaluf. Og ellers så lidt bånd og lidt tagrende og bolde, Normatex. Så det er jo, der bruger vi meget tid. Kan du lige vise, hvordan man ligger? Hvordan er vores position? Jeg plejer jo faktisk ligge herovre, det er lige, så jeg må nok hellere køre den. Så ligger jeg sådan her, og så med benene ekstra meget op, og så pude i nakken. Yes. I soveværelset, Spot Magic Hattens, kan man sige. Badeværelse, fint nok. Shoe rotation også hernede. Joggesko. Lad os gå igennem. Joggesko, lidt uden carbon, lidt med carbon. Så det er den hurtig shoe rotation. Så ellers... Simple room. Dejligt. Skal vi se mit rum? Før vi skal det, så skal I lige se rullerne. Det er uger, der kører igennem dem. Så man skal selv ikke rulle. Kom ind. Det er ekstremt aligned herinde, vil jeg sige. Shoe rotation. Forskellige eller rolige ture op til noget tempo. I det skrivebord, hvor man kan sidde og lave lidt. Og så ellers bare stille og roligt seng. Og jeg har selvfølgelig lagt tingene ind i skabet, så styr på det, ikke? Drengene, varm dag. Vi er stacked op herinde. Vi rammer Helsene. Stor bakke hernede. Jeg løber 5 sekunders. Nu løber nogle 40 sekunders. Så har jeg noget maf. Flush. Hvor man kalder det. Og du kører noget lidt andet end flush. Nogle intense 200 meter. Og så efter det stor session dag. Det må man bare sige. Fuck, det er hårdt lidt bakker, men 10 gange 5 sekunder. Føler mig forfærdelig. Så det væske, og så er lige ud og løbe lidt maf. Done. Det der sker, det er, at vi jogger af sammen. Normalvis så plejer UH lige at ligge og presse tempoet på vores ture. Og nu kommer han så dernede. Han vinder højeste laktat i dag. Og man kan godt se på ham, at brorløg. Nej, men bakker, det er forfærdeligt fedt på samme tid. Du har fået farvet i hovedet i kinderne igen. Du er ikke bleg mere. Nej. En træt dreng. Og en trætte dreng. Slutter ugen af. Arsenal-kampen er på. God microbiome food. Ris, pasta, kikærter, spinach, de der andre brussels sprouts, De der andre. æg. Det skal Klasse. stor uge for os. Lang tur i morgen.